fyrer af lige om lidt. Klokken den er snart 6. Den er ikke endnu. Og det var det sidste nummer på Kringo-pladen, så jeg håber, at nogle af jer har en enkelt række. Og så er det ud af, at jeg kan spille på fuld plade, og det er vinder. Det er jo en dejlig march med et godt vejr, og måske møder nogen. Og ruten i dag er lidt original nogle steder. Det er også der Hærvejen er gået, og det er også der er gået Pilringen. Det kom fra andre lande. Island for eksempel, så tog de til Aalborg og gik til Viborg. Men nu er det alvor. Nu skal vi til at tælle ned. Og Frank, han gjorde det også i går, og jeg har lyttet efter ham. Og jeg har kanonen her. Vi starter på 10. Er I med på den? Det er det sidste nummer så. Aller sidste. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Det var et godt billede, du fik herovre.